I Danmark har vi et utroligt stærkt iværksættermiljø, og der er en masse venturefonde og private equity-fonde og private investorer, som hjælper de her selskaber med at få noget kapital. Og det er rigtig godt i Danmark. Der kommer et tidspunkt, hvor selskaberne skal til at være lidt større, komme lidt mere i gear og komme lidt mere globalt. Og der har man brug for rigtig meget kapital. Og det er her, en fondsbørs er rigtig, rigtig god til at trække mere kapital til selskaberne. I Danmark er vi en del af Nasdaq-koncernen, og det vil sige, at vi driver markedspladser i rigtig mange lande. PT i Norden driver vi i Danmark, Sverige og Finland. Og indtil nu har vi faktisk haft 70 børsnoteringer. Det er rigtig, rigtig mange. Men kigger vi på Danmark, så har vi haft én. Det var Novo Nordisk IT, hvilket gik rigtig, rigtig godt. Men hvis man skal kigge på de selskaber, der har fået kapital og skal vokse sig endnu større, det vil sige nogle selskaber, der måske har en markedsværdi omkring 1 milliard, så er det rigtig svært i Danmark. Og der har vi ikke rigtig nogen børsnoteringer af disse selskaber. I Sverige har vi haft over 50 af dem bare i år. Sidste år havde vi 45. Så der er en markant forskel i, hvordan virksomhederne udnytter kapitalmarkedet i Danmark. I Danmark er det bankfinansiering, og det er rigtig godt. Men hvis man skal have en diversificeret kapitalstruktur, det lyder meget fint, men hvis man skal være mulighed for selskaberne at have kapital fra mange forskellige kilder, så er vi nødt til at have et kapitalmarked, der fungerer i Danmark. Hvorfor fungerer det ikke i Danmark? Og fungerer det? Aktiemarkedet fungerer rigtig godt. Vi har omkring 6 milliarder i daglig omsætning her, hvor vi står her i København i dag. For 3 år siden var det 3 milliarder, så vi har haft en kæmpe vækst. Men det er de etablerede selskaber. Vi skal have plads til nogle nye, vi skal få hjulpet nogle nye selskaber ind på børsen, så de kan få noget mere kapital til at vokse. Og hvorfor er det vigtigt, at de får noget kapital i Danmark? Det er det, fordi at så er det her hovedkontoret bliver. Det er her arbejdspladserne bliver skabt. Forestil jer, at Novo Nordisk var flyttet til San Francisco for at få kapital til deres næste rejse. Så havde vi ikke haft det her kæmpe egetræ af en dansk virksomhed til at skabe. Ikke nok med, de skaber skattebetalinger til Danmark, skaber jobs, men du kender stort set ikke et iværksætterselskab inden for biotech, som ikke har en eller anden fodfæste i Novo Nordisk-koncernen. Derfor er det vigtigt. Vores løsningsforslag til den type og at støtte den, det er selvfølgelig, at vi skal have infrastrukturen i orden, sådan som mindre selskaber skal komme på. Og der må vi bare sige, at skat er en af dem, og derfor arbejder vi med en svensk model, som har været meget, meget sikker i Sverige. Der arbejder man med en investeringssparekonto. I Danmark kalder vi det en aktiesparekonto, hvor man simpelthen kan investere i aktieselskaber, der går på en børs, og få lidt mere ud til sig selv, end man plejer at få med de 42%, der er beskatning i Danmark. Så det er et af de forslag, vi har. Ellers må man bare sige, at hele branchen skal komme lidt sammen, se på muligheder i stedet for forhindringer, og så få de hjulpet de her selskaber afsted.